Har det. Det er der telt, han var. Der var to, var der ikke? Der var to, ja. Der var to. I så dem begge to løbe på et tidspunkt? Jeg så to, ja. På én gang, ja. Ja, han vil zombie-livet på marken i øjeblikket. Det er zombie-livet her. Der er en, der skyder for mig. Har den. Han er nordpå, nordpå. Ja, vi ser. Løb ud i huset. Okay, det er dig, jeg skyder efter, eller hvad? Han er nordpå. Jeg mangler Stanak. Er der nogen, der har Stanak ekstra? Ja, jeg kan... Nej, jeg er ikke Stanak. Jeg har... Au! Nu med dig, han kan ikke se dig så. Han skyder efter mig, tror jeg. Jeg er 36% af bleeder. Ja, fint. Du får en blood bag af Thomas. Bare kom ind. Ja, jeg begynder at flange ud til venstre. Kom ind i huset, jeg giver dig blood bag med det samme. Ja, lad gøre den ned i skuret. Okay, skuret bliver det. Det bliver skuret. Okay? Ja. Okay, jeg er bag skuret nu. Okay, ind i skuret. Indskuer. Okay, indskuer. Band-aider. Bloodbag kommer her. Tjek dit aim, og så prøv lige at give dig selv morfin, hvis du mangler. Jeg tror måske, at der er hernede ved de der træer, er det ikke? Det tror jeg ikke. Kan jeg skulle bruge et stærkt magasin eller sådan noget? Jeg har ikke, jeg har kun, jeg tror ikke, jeg 36, de virker. Ja, okay. Okay. Skal jeg få noget ammunition til mig på en eller anden måde? Hvor er hen? Nej, så træt jeg står stadig i huset, hvad? Okay. Hvem er ved huset nu? Det er mig. En af jer bliver i huset. Ja, jeg bliver i huset. Ej, lad mig blive i huset, fordi hvis der er nogen, der kommer herind, så har jeg mindst pistolen. Du kan skyde på afstand stadig. Jamen, Thomas har ammunition til dig, har han ikke? Nej. Nej, jeg har kun 36. De virker vel lidt godt. De virker også i standard. Okay, har det. Har det. De virker sammen med standard. Jeg smider et mag til dig her. Ingen før jeg kan samle den op. Okay, min backpack så. Okay, kig i min backpack. Der, vent lidt. Der ryger lidt fuldt ind. Sådan der, tag det fulde. Okay. Nej, ja, kun det fulde. Kun tag det fulde. Combine lige. Sådan der. Og så smid det andet ind. Ja, det har jeg gjort. Jo. Okay, du lagt det på gulvet. Jeg hører det. Jeg hører noget. Jeg ser ham løbe. Fuck. Cirka stik nord for jeres position. Jeg ved det ikke helt. Han er på vej ned den der dal, der er nær husene, ned ved den der by. En af dine backpack, den tog. Han løber ned mod byen, Thomas. Lader jeg har det. Ud. Thomas, du kører ind. Jeg ved ikke, hvad han snakker om. Bak i gas. Byen, den her vej. Den retning der. Det er der, jeg tror jeg har drukket på mig. Han er nede. Nice. Nice. Hvor er det første lige? Jeg tjekker ham den første. Han er lige okay, fra ham, du ser ham. Okay, du tjekker ham, Kasper. Ja, han er så flas. Jeg går ned for potentielt at støtte Mikkel. Ja. Jeg ser ham. Prøv lige at tjekke, hvad han hedder, ham der. Og ja, Kasper. Serenity. Jamen, ham oppe på marken. Ham jeg skød. Han har en AKM PSO. Eller AK 74.
PSO. Okay, tag PSO-skåbet af, så, eller det gør jeg. Hvad med at bruge AK'en, så du kan få det der Mac igen, Thomas? Ja, god idé. Hvad har ham der? Jeg har en toolbox, den tager også i med. Ja, men altså... Ja, lortet våben. Det er dem ned fra... Nede fra, tror jeg. Ja. Vil de virkelig løbe forbi Kvassar eller sådan noget? Ja, måske. Det kan godt være, de løber ned på nordsiden, og så jeg kan se det. Jeg looter ham her, okay? Ja. Jeg kan ikke se, hvad ham er, han hedder. Jo, Study Buddy. Darkstalker hedder han. Jeg var fandme godt, at vi ikke døde til ham. Darkstalker. Det er lige at gøre credit for ham. Darkstalker. Det ene, det er sådan et stripper-navn. Det andet, det er... Ja, det er et dybt navn. Det andet, det er sådan... Det er nok... Hey, Chopper. Vi skyder den ned, den kommer her. Arne, jeg har lootet ham hernede. Hvis du vil have ham, Kasper. Ja, kommer nu. Den går ned i højde her. Ah, det ser det. Kan du lige smide mærket ind i din backpack, man? Ja. Den der, du har den. Åh, nice. Klar, ikke sandt? Ja, klar. Okay, du har masser af ammunition, Thomas. Eller hvem end der har AK'en? Jeg har AK, så jeg har også rigeligt. Ja, det er det AK'en, der ligger ud, så det er dig, Kasper. Jeg skyder også. Kom den ild, fanden. Kom nu. Du kan se den. Der var bare et træ. Okay, I'll take it. AKM, den kan ikke bruge 84 max, vel? Nej. Okay, så skjuler jeg ham her.